alle sammen. Jeg håber, at kassen er stadig ude, altså herovre, så vi altså her. Ellers glæder jeg mig over, at vi er rigtig mange her i aften. Skønt at se så mange af jer, som vil være med til at diskutere hav og havudvikling. Jeg synes også, at vi fik en rigtig fornøjelig og festlig god start på den her sidste høring, som det jo er, den her omgang i hvert fald, hvor det fik vi fra Søborgs Trio. Jeg tror, det stadigvæk er her, og derfor giver det mening at sige, hvordan skal vi ikke det? Og ellers vil jeg sige, at til velkomst her indledningsvis, at det her er jo den 6. og sidste af de høringer, vi har tilrettelagt hen over et halvt år i forhold til en samlet udviklingsplan for vores havn og for vores Frederiksø. Og jeg håber rigtig meget, at vi også kan lande det fornuftigt politisk. Noget af det, der har været afsættet for den her række af høringer, det har været et stærkt ønske fra byrådet, også fra borgere og investorer, i spørgsmålet om at skabe investeringssikkerhed. Og der kan det være rigtig svært at interessere investorer i at udvikle vores havn og tage et medansvar for det, hvis der er usikkerhed på, hvad det egentlig er, Svendborg vil, og hvad det er, byrådet vil. Derfor har vi tilrettelagt den her relativt intense rækkefølge af forskellige høringer med forskellige fokus, med henblik på at komme tættere på de egentlige beslutninger. Undervejs der har vi siddet i en politisk følgegruppe. Det er Bruno Hansen fra SF, førsteviceborgmester, hvor har vi Bruno? Hvor her? Hej Bruno. Henrik Nielsen fra de konservative, hvor har vi Henrik? Der. Hej. Og Lars Erik Grundmann fra Venstre, hvor har vi Lars Erik? Her. Og så jeg selv. Også fire har udgjort sådan den politiske styregruppe undervejs i den her proces. Og det vi har lovet hinanden, og det synes jeg egentlig, om ikke andet, så kan vi have ros hinanden for det, at vi vil lytte, og så vil vi bestræbe os på fællesskab, at kæden ikke skulle hoppe af undervejs i forhold til mange forskellige politiske udviklinger, men egentlig ligesom I har gjort det, interessenter har gjort det, mange har gjort det, lytte til de oplæg, vi har haft undervejs, med henblik på at blive klogere. Og det er jeg er også blevet, det tror jeg også, jeg kan sige, for styregruppens vedkommende, det er vi nok alle sammen blevet. Men det bliver ikke ved med at gå, at vi sådan politisk skubber det foran, og så siger, nu lytter vi. På et eller andet tidspunkt, så skal der jo også træffes beslutninger. Og de beslutninger er vi meget tæt på nu. Som sagt er det her den sidste høring i alt 6, og så har vi et byrådsmøde den 28. august. Det første byrådsmøde efter sommerferien, og der vil vi træffe principbeslutninger, som er afgørende for udviklingen af vores havn og vores by og vores kommune. Og der håber jeg selvfølgelig meget på, tror jeg vi alle sammen gør, at i forhold til det her med netop at skabe investeringssikkerhed, at vi kan etablere den bedst mulige bredde omkring de politiske beslutninger. Indtil nu, vil jeg sige, i den her række af høringer, der har vi fokuseret på en række sådan forskellige enkeltstående bredder i det, der sådan skal blive til en samlet udviklingsplan. Og i dag, den sidste dag, der skal vi forsøge at samle nogle af de her bredder. De er ikke entydige, skal jeg lige så sige, og jeg er også sikker på, at der vil være uenighed om, hvordan brækkerne ser ud, og der vil også være uenighed om, hvordan vi kan samle de forskellige brækker til noget, der skaber en helhed og en retning. Og
det, der tegner sig nu, det er sådan konturerne af 2 forskellige scenarier. Et scenarie, der handler om en maritim byhavn, og et andet scenarie, der handler om en maritim industrihavn. Der er en ting, der er sikkert, når jeg kigger på det, og det er, at de her 2 forskellige billeder på, hvilken vej de vælger, at det kan ikke forenes. Man kan ikke få lidt af hver, og de kan ikke lægge sammen. Det er faktisk et enten eller, og derfor skal der træffes et valg. Når vi skal træffe det her valg, så skal det gøres klart, at der naturligvis er forskellige interesser på spil, og det er helt legitimt og forståeligt. Vi skal også være bevidste om, at vi ikke kan tilgodese alle interesser, og derfor vil vores valg og politiske beslutninger også konflikte med nogle af de her interesser. Netop i den situation, der vil jeg meget gerne appellere til, at vi ikke beklikker hinandens motiver. Jeg tror, at alle, i hvert fald i vores byråd, og også blandt jer, der træffer vi i dag egentlig med det afsæt, at vi egentlig vil vores borgere og vores kommune det bedste. Og det skal vi have respekt for, og vi skal have respekt for, at de her valg kan falde forskelligt ud. Men det sker altså på baggrund af et fælles ønske om at gøre det bedste for Svendborg. Når jeg sådan tænker tilbage på de foreløbige sidste 2,5 år i den her byrådsperiode, og også i den forrige byrådsperiode, så har jeg sådan en fornemmelse af, og vi har faktisk også gået ud af det, at i løbet af sådan en 4-årig byrådsperiode, der er det normalt 1000 sager deromkring, som danner i vores byråd og som byrådspolitikere, altså vi skal tage stilling til. Langt hovedparten af de her sager, de kan forekomme relativt enkle. Et byråd godkende, at et skolebestyrelsesmedlem udtræder i utiden. Et byråd godkende, at det er Vestjylland, der kommer ind. Et byråd godkende eller stille garanti for en kommunegaranti for et lån. Hvad lige med Svendborg-pigen, når vi laver en ny lokalplan, og hvordan forholder vi os politisk til flytningen af Terningen, når det er i spil. Og hvad med punkt- og trafiksikkerhedsforanstaltninger på udvalgte villaveje i vores nedrykning by og kommune. Så er der rigtig mange sager. Der er også sager, der har større betydning, måske samlet set for alle borgere og for Sydfyn. Det kan være vores budgetlægning, det kan være institutions- og skolestruktur, det kan være vores kommuneplan osv. Men så er der altså også sager, der rækker rigtig langt frem i fremtiden. Og det er det, der får mig til at sige, at det vi står med nu, det har faktisk en helt særlig karakter. Det er en sag, der kan blive vigtigere i vigtigst i rigtig mange byrådsperioder herfra. Det er i virkeligheden en sag, der vil få konsekvenser af overbevist om for Svendborgs udvikling de næste 20, 30, 40, 50 år. Når byrådet om ikke så lang tid fastlægger principperne for en masterplan for Svendborg Havn, så fastlægger vi ikke bare rammerne for enkeltstående virksomheder. Vi fastlægger faktisk rammer, der kommer til at forme havnens, byens og Sydfyns udvikling i den her betragtelige lange række af år, der venter forude. Hvis vi griber den sag rigtig an, så kan Svendborg Havn blive en helt afgørende vækstmotor for Sydfyns udvikling. Og hvis vi vælger forkert, så risikerer vi at miste nogle kæmpe muligheder. Og dermed kan vi jo så forpasse, kan man sige, en historisk mulighed. Og derfor står vi jo altså med et ret stort ansvar, synes jeg. Og derfor kan man også ryste lidt på hånden, og man kan blive lidt usikker på, hvordan man skal vælge. Men i den situation, der synes jeg,
at det er vigtigt at huske hinanden på, eller minde hinanden om, som Johan Bramsen, der sidder herovre, har sagt det igen og igen i forbindelse med de her høringer. Husk på, siger han, ikke at vælge er også at vælge. Og derfor skal min appel være, at vi faktisk tør vælge nu. Vi har tidligere, som I sikkert ved, haft en 5-årig karensperiode på Frederiksøen. Og der vil jeg sige, at for 5 år siden, der var der måske gode grunde til, at byrådet pålagde sig den her karensperiode. Men det vil være alt ødelæggende for mig at se, hvis vi nu af frygt for at vælge forkert, tyder til løsningen igen med at bare udsætte. Det er simpelthen ikke en mulighed, synes jeg, og derfor er det afgørende, at vi vælger, og at vi gør det nu. Men hvordan, kunne man spørge, skal man fastlægge de rette rammer for en udvikling de næste 40-50 år? Alle ved jo, og Storm Pihl har jo sagt, det er meget, meget klogt, det vanskeligste i den verden, det er at spå om fremtiden. Så det er næsten sådan en halsløs skærning at skulle spå 40-50 år ud i fremtiden. Men alligevel så mener jeg, at man skal udgrave, eller man kan udgrave sådan en helt afgørende læring, når man ser på vores spådomme om fremtiden. Fordi der er nemlig sådan en ret tydelig tendens til, at vi altid undervurderer hastigheden i udviklingen. Vi kigger lidt i bagspejlet, og hvad er der sket i løbet af sidste år, og så forventer vi, at det er nok det, som fremtiden vil byde på, sådan lidt af det samme i hvert fald i det næste års tid eller 2. Det svarer egentlig til, at når man kører bil, at man udelukkende orienterer sig i bagspejlet, og som vi jo ved, vi er jo stadig kører bil, så er det livsfarligt, hvis man kun kigger i det her bagspejl i forhold til at orientere sig i forhold til retning, og hvor det er, man gerne vil hen. Det andet, det er, at vi også har en tendens til at betragte os selv og den nuværende tilstand som en hver udviklings slutmål. Nu bliver det næppe bedre, siger vi til os selv. Nu kan der vist ikke ske mere. Og der tror jeg, at vi meget, meget nøgternt skal studere den udviklingsretning, der har været. Det er globalt, det er nationalt, og det er lokalt. Og prøve at forstå så godt som vi nu kan, hvad det er for udviklingstendenser, der præger vores samfund og den verden, vi er en del i. Hvordan er det for eksempel transportsektoren udvikler sig? Hvordan er det situationen ser ud i forhold til industriarbejdspladser, hvor placerer de sig i fremtiden osv. Og når man så skal forudskikke, hvordan fremtiden vil forme sig, så skal man, som det allervigtigste måske, forvente, at udviklingshastigheden i fremtiden vil blive accelereret betragteligt. Og hvorfor skal vi det? Det skal vi, fordi sådan har det altid været, og der er intet, der siger mig i hvert fald, at det vil forandre sig fremover. Og derfor er det afgørende, at vi tør tænke visionært, og at vi ikke lader os begrænse af bagspejlets styring. Svendborg kan ikke skrue tiden tilbage, hvor vi havde hænder og et skibsværk, og vi kan heller ikke sætte tiden i stå. Det kan være tillokkende og også meget, meget hyggeligt og rart at fokusere på det, der var, og håbe på, at man kan genskabe det. Men det er altså en meget farlig vej at betræde, hvis vi vil tænke i udvikling, vækst og arbejdspladser for vores by. Derfor skal vi have det lange lys på. Vi skal prøve at forstå og begribe, hvordan fremtidens erhverv vil se ud, hvilke typer af virksomheder der er tale om, og så skal vi forsøge at skabe de optimale rammer for de her fremtidige virksomheder. Men havneplanen skal ikke kun og alene tage bestik af de fremtidige virksomheders behov. Vi skal inddrage rigtig, rigtig mange dimensioner også, og jeg synes et oplagt spørgsmål nu blandt andet handler om, og som er centralt, det er jo spørgsmålet om, hvordan fremtidens havn og udviklingen af vores havn bedst muligt understøtter den kulturprofil,
som vi gerne vil have i Svendborg. Jeg tror, vi alle sammen gerne vil have et sprudlende, spændende, åbent og bredt kulturliv i Svendborg, og kan en fremtidig havn og Frederiksø være med til at understøtte det. Det kan det naturligvis, det er jeg sikker på, hvis vi griber havneplanen an på den rigtige måde. Endnu en gang velkommen til alle sammen. Dejligt at se, at så mange er frem. Og så håber jeg på et rigtig, rigtig godt møde. Og så vil jeg give ord til Bo Bremsen, som er den konsulent, der har sort bælte i havneudvikling i Danmark, og som har understøttet processen hele vejen frem. Værsgo, Bo. Det er mig, der lyder flere navne. Jeg hedder Johan, og der er også nogen, der hedder Bo, Stig og sådan noget, og det er lige mig, der kalder mig. Jeg har fået lov til at være med i den her proces, og synes, at jeg vil starte med at sige tusind tak, fordi I alle sammen er med for studiet så godt. Det er et fantastisk flot fremmed, som vi vil have. Jeg gætter på, at nogle af jer er interesseret i fodbold og gerne til Italien og Spanien, og så er I alligevel her. Så tak for det. Jeg har nået at lave en gennemgang af det, der er oplevet i den her proces, og det resultat, der bliver lagt frem. Så er det 2 hovedafsnit. Vi har haft nogle spændende døgn i januar, februar, marts, april, maj og det her juli, og så det døgn, det foregår ved, at jeg får lov til at få Svendborg, og så har vi et forberedelsesmøde, hvor vi snakker sammen i den politiske styregruppe. Så har vi et møde om eftermiddagen med de interessenter, det vil sige dem, der ejer noget, lejer noget, driver virksomhed, gerne vil drive virksomhed på havnen. Dem har vi inviteret særligt til at drøfte det, fordi det kunne berøre deres virksomhed. Så har vi et møde, hvor teknikere og politikere snakker sammen. Hvad skal vi bruge de oplysninger, vi har fået til? Hvordan kan vi imødekomme de mennesker, der er? Så har vi åbent borgermøde, ligesom nu, og i morgen tidlig, så sætter vi os ned med bord og siger, hvilke opgaver gav det så, som vi skal have løst inden næste gang. Sådan har vi gjort i morgen 6 gange. Så jeg prøver det der igennem. Da jeg blev inviteret til Svendborg for at være med til det her, der var det der de 2 bærende ord. Det ene ord, det hedder investeringssikkerhed, og grunden til det hedder det var, at man havde lavet nogle planer her i nærheden af havnen, og man ville gerne have nogen til at følge penge i at realisere. De venlige mennesker sagde, det vil vi ikke, for vi kender ikke sikkerheden for, hvad der sker på nabogrunden. Hvad er det for noget, der kommer til at ske rundt omkring os? Der er noget, der hedder miljølov, og der er noget, der hedder kunder, og der er noget, der hedder så meget. Så hvordan vil de se på det, der er eventuelt sker? Hvis der ikke er investeringssikkerhed, så vil jeg ikke være med. Og det tog politikerne alvorligt og sagde, at vi bliver nødt til at diskutere, hvordan vi kan imødekomme den investeringssikkerhed. For det er jo ikke sådan, at hvis folk ikke kan investere i Svendborg, at de så holder op med at investere. Så gør det bare. Svendborg er i en konkurrence om de investeringer. Det var det ene ord. Det andet ord, der står beskæftigelse, det handler naturligvis om arbejdspladser. Jeg skal prøve at vise jer nogle tal for, hvordan arbejdspladserne har udviklet sig. Så det kommer jeg tilbage til. Der er naturligvis en omsorg for, at hvis man foretager sig noget, som generer en arbejdsplads, at man så kun gør det i lyset af, at man skaber en bedre fremtid. I min verden der er uddannet planlægger, og det er sådan, at at planlægge, det er at vælge. Det at vælge, det forudsætter, at man kan gøre forskel. Man kan gøre forskel på højre og venstre, og op og ned, sort og hvid, og syg og rask, og ung og gammel, og ikke besættelighed. Læs bagfra, så står der, at hvis man ikke er i stand til at gøre forskel, så er man heller ikke i stand til at vælge. Og så er de planer, man har produceret, det sker ikke på Fyn, ved jeg, man andre skulle ses det. Og så er planerne egentlig bare spild tid og tid. Troværdighed i investeringen findes i den sikkerhed, den tryghed, jeg kan føle i de planer, der er lagt. Da vi startede vi jo sådan set med en tom tavle, og der var skilte, der så sådan her ud.
øverst op, der skriver man den politiske vision, man har ambitionen om, hvad det her skal blive til. Nedenunder er der nogle kasser, det kalder vi indsatsområder, det betyder, at hvis vi skal nærme os vores vision, så skal der jo ske noget med erhvervspolitikken, så skal der ske noget med planpolitikken, så skal der ske noget med vejene, så skal der ske noget med forsyningsanlæggene osv. Der kan vi beskrive sådan nogle indsatsområder, og der har vi haft nogle dygtige mennesker til at hjælpe os med. Nederst der er der nogle større eller mindre ovaler. Bruger det også for jer? Ja. De her ovaler, det betyder projekter. Det betyder de konkrete forandringer, vi laver inden for et indsatsområde, for at sikre, at udviklingen går i den retning, vi gerne vil. Den er vi i færd med at udfylde, og jeg skal vise jer, hvordan det ser ud. De specialister, vi havde inde, det er folk, som i Danmark og uden for landets grænser anses for at være de dygtigste på deres felt. Den første, vi havde inde, han hedder Michael Henriques, og han er specialist i godstransport. Arbejder for staten, arbejder for de danske havne, og arbejder med, hvordan godsstrømme de bevæger sig. Og det er et spil på. Det Michael sagde, er, at den generelle havneudvikling hedder, at det går mod større skibe. Man kan ikke forstå en skid af, hvad du siger med det der lyd. Kan du mere diskant? Ikke så meget bas. Der er alt for meget bas på den. Alt for meget. Det kan desværre ikke sådan en falset. Der skrues. Kan I høre mig, hvis jeg bare råber? Nej. Så det er bedre nu. Jeg råber ikke mine ører nu. Det Michael siger, det er, at de skibe, de coaster, vi kender, de bliver større og større. De får en større dybgang. Der er jo mere og mere raffineret udstyr for at læse om os. Og der vil være stadig færre danske havne, som tiltrækker, som håndterer godset. De ligger i de transportknudepunkter, hvor der er et motorvejsknudepunkt, hvor der er et jernbaneknudepunkt, og hvis der er en lufthavn i nærheden, så er det ikke så tosset. De steder vokser transporten, andre steder afleverer man, og dermed siger Michael, at Svendborg har ikke en fremtid som godshavn. Svendborgs fremtid skal aflæses i sådan nogle ord, som der hedder det aktive, det rekreative, det variative, den fantastiske lagune, der ligger midt i byen, med en ø centralt placeret. Og så er der en masse andet, der har med skibe at gøre, som ikke er godstransport, men som er færger, som er træskibe, som er lystbåde osv. Og det siger han, det skal I passe på, og det skal I udbygge. Michael har en forfærdelig masse statistik med, så det giver jer en smagsprøve. Det der er en lille sammenligning af omsætningen på nogle havne. Hvis vi tager dem fra venstre af, så er det sådan, at den, der er grøn, det er Blågården, det er Nyborg. Den, der er rød og den højeste, det er Odense. Den gule, som er lavest, det er Svendborg. Og den sidste, den violette, det er Kolding. Der kan I så prøve at sammenligne. Og sige det på en anden måde, der er ikke nogen fynske havne, der har betydning i det samlede transportbillede. Den nærmeste stærke havn, hvis vi kalder den, den hedder Fredericia. Og efterhånden kan vi sådan tælle på en hånd, hvor mange betydende transporthavne, der er i Danmark. Det er sådan, at Nyborg Havn omsætter cirka det 10-dobbelte af Svendborg Havn. Den næste, det hedder besøg af, han hedder Ambæk, han har arbejdet med bestyrelsesformand i det firma, der hedder Samuel og Ambæk. Og det er sådan noget, man bruger, når en udenlandsk virksomhed skal placere sig i Danmark. Når en dansk virksomhed laver en ny filialstruktur, når man laver et stort nye erhvervsområde, der hedder Danmark C, som ligger ved Lillevældskronen over på Jyllandsiden og så videre. Den er altså landets førende erhvervsmægler, og ham har vi haft til at fortælle om, hvordan ser markedet ud for forskellige slags investeringer, både geografisk, branchemæssigt, økonomisk, kulturmæssigt og så videre. Kurt Albæk sagde, at Svendborg har ingen fremtid som industrihavn. Det der er Svendborgs fremtid, hvis vi kigger på investeringslyst, det er byudvikling og rekreation. Det vil sige, at hvis man går ind i en byudvikling, så skal man, nu skal vi godt efter, men de konjunkturer, der er lige nu, altså det marked, der er lige nu, vi kender selv renten og investeringerne og alt andet, at i den her situation, hvis man skal udbygge, så bliver det 80% boliger og 20% erhverv. Og det handler udelukkende om, hvad folk vil investere i, hvad tilvæksten er i arbejdspladser osv.
skylder at sige, at du og bare har også for 5 år siden, og der sagde han, at det er 70-30. Det vil sige, at de her tal er ikke stationære, de er konjunkturbestemte. Svendborg og placeringen på markedet kommer jeg tilbage til, men understregningen af også fra Kurts side, at Svendborg er noget helt særligt. Kurt udtaler sig altid så tydeligt, at det er vanskeligt at misforstå sig. Han sagde, at jeg har 2 muligheder. Den ene hedder byudvikling på havnen, og den anden hedder forfald. Kurt lavede en sammenligning med de konkurrerende områder, siger, at Odense er jo sådan en moderne by i den forstand, at den er et administrativt center, den er et universitetscenter, den er center for stor sygehus, den er center for kultur, detaljer og en oplevelse, og det er det, der i den periode af Danmarks historie bliver egentlig først og fremmest tiltrækker. De andre byer, der står deroppe, de har i stigende omfang fået funktion som forsteder. Svendborg var engang centrum, Svendborg var engang amtshovedstad, Svendborg var engang skibsværksted over malet og så videre. Svendborg var omdrejningspunktet for erhvervsudviklingen på Sydfyn. Og i dag er forstås erhvervsudviklingen som Odense som centrum, men i en hård konkurrence med det, der hedder den østtyske bydom. En del af Odenses problem er, at der er 400.000 fynboer, og en del af dem, de trækker til Trækkernområdet. Og det Odense kan indeholde, er det resten kan bære. Den egentlige udvikling ligger i byerne og i hovedstadsområdet, og det er der investeringerne er. Når Kurt alligevel ser positivt på Svendborg, så skyldes det de særlige kvaliteter, punkt 1, og punkt 2, nærheden til Odense. Hvis man spørger Kurt, hvis du kigger på havnen med helt åbne briller, så har du bidraget med, og så har jeg stort set sagt det. Det er en fantastisk beliggenhed i en fantastisk by. Men det ses ikke alene fra landet. Det er også en fantastisk placering i forhold til øhavet og alt, hvad det medfører. Hvis I så lige får at lukke et øjeblik på øjnene, nu kigger jeg ud over gennemsnitsalderen. Der er et par stykker her, der også gik i skole om lørdagen. Der er et par stykker her, hvis forældre kom hjem fra arbejde lørdag efter det kl. 2. De havde 14 dages ferie om året, og så videre. Hvis vi lige sammenligner med det forbrugsmønster og det fritidsmønster, vi har i dag, så må I selv vælge, hvad vej I tror, om det går tilbage igen, eller hvad det nu gør. Jeg husker nok nogle trepartsforhandlinger, men det glemmer det. Så hvis man nu tror på, at der bliver mere fritid, at der bliver mere blanding af arbejdsliv og fritidsliv, og at der bliver større forbrug inden for nogle af de her områder, så kan man jo prøve at tegne det Danmarkskort, som ville modsvare efterspørgselen, hvis der er det papir, der kan spille ind med noget. Det er jo sådan, at en fynlægger som Kurt ser på. Næste vil jeg besøge af bestyrelsesformanden for udviklingen af Køge Havn. Projektet hedder Køge Kyst. Det har ligget nogle år længere, end de har, med hensigt til at realisere det. De har lavet deres udviklingsplan, og da Jørgen Møller var her, der var de lige på vej til at sætte første etape, det vil sige i Køge. Så Køge er ikke sådan et sted, som står højt på hitlisten blandt sjællændere, men de har formået at sætte nye signaler ved at skabe en sammenhæng mellem byens midt og havnen. Jørgen Møller er en fantastisk masse andre ting, blandt andet adjungeret professor på CBS, og jeg skal komme ud af det. Det skal ikke trække mig. Jeg bad ham om at fortælle de erfaringer, han havde som bestyrelsesformand, hvordan havnen skulle udvikles, mens der var erhverv der, og udviklet erhverv, hvor til der var knyttet forskellige former for miljøbelastning. Den uge, det var en dag, et par anbefalinger, det her er ene. Så siger han, at naturligvis er der meget trafik på en havn, trafik på en havn. Trafik kan dæmpes. Det kan man gøre noget ved. Det næste, han siger, det er, at selvfølgelig er der støj på en havn. Og støj kan i et eller andet omfang dæmpes. Naturligvis er der forurening, fordi der i tidens løb kommer ligget mange ting i Køge kaldte vi det Kolstrupgrunden, og det var fordi, de havde lavet trykimprægneret træ i Mægler i mange år, og det er ikke godt for mulen, der er nede i grunden, så den skal man enten lukke af eller grave væk. Det kan man også håndtere. Det, der ikke kan håndteres, det er risikovirksomhed. Det betyder, at hvis der er en virksomhed, som har en produktion, der medfører problemer for folk, fordi de bliver overbelastet på en eller anden måde, så er der ikke andre veje end at afvikle
efter Nues opskrift. Nu siger jeg også, at når man byudvikler, så skal man tænke meget på, at boliger og kontorer i sig selv ikke skaber liv. Det, der skaber liv, det er mennesker. Det vil altså sige, at det drejer sig om at skabe aktiviteter, som trækker mennesker til. Der er ikke meget liv i, at der sidder nogen med en PC inde bag et gardin, eller sidder nogen med en fjernsynsskærm inde bag et gardin. Vi har en by, som meget ofte emmer af liv for sådan en som mig, der kommer forbi. Der er restaurationsliv, der er en masse ting og sager, der mødes om og bevæger jer imellem. Altså den slags liv er det, der drager mennesker. Så hvis I kan lave liv, der kan trække mennesker til, ikke bare det, der bor her, men det I er dygtige til, eksempelvis turister, oplevelser osv., så er det en kvalitet, som spiller meget fint sammen med de øvrige bymæssige kvaliteter, I har. Han siger, pas godt på alt, hvad der hedder historisk spor, og så siger han som de andre, at der, hvor byen møder vandet, der er der spændende at være. Han siger, at hvis man skal lave en ny strategi, så skal man sørge for, at man har en stor destination. Man skal sørge for, at man har en robust udviklingsplan. Det er jo det her med konjunkturerne, som skifter. En solid investeringsplan. Det betyder, at man har gennemskuet, hvad det er for en økonomi, man bevæger sig ind i. Og sørge for at få et samarbejde mellem kommunen og de investorer, som skal med ind, så at man både sikrer sig en hensigtsmæssig økonomi og en kvalitet, man gerne vil være bekendt. Og sørge så for, at der er mange borgere, og sørge for at fortælle folk om, hvad der sker, også når beslutningen er truffet. Den sidste, vi havde inde, han hedder Mats Olsson, og han er ganske rigtig svensker. Han har været stadsbygningsdirektør i Malmø, og har stået for hele udbygningen af Malmø Havn. Han er lige blevet premieret sidste år af det svenske kunstakademi for fremragende byplanlægning, og Malmø er jo nok den by i Skandinavien, der tiltrækker flest besøgende, som vil opleve, hvordan man kan skabe kvalitet i en byudvikling. Vi spurgte Mads, hvad han ville anbefale, hvad det var, han havde lært der, hvor han havde lært. Det er en af Mads' takter. Vi kan se, jeg tror, at der er sådan en blå kurve, som starter højt, og så dykker en rum. Den her kurve, det var skibsværft til verdens største skibsværft, 6.000 arbejdspladser, som over en meget kort periode fik så hård konkurrence fra Asien, fra Polen og andre steder, at de ikke klarede det. Så stod man med et kæmpemæssigt problem, beskæftigelsesmæssigt, tomme bygninger, tomme arealer og en nederlagssætning. Og så gik man i gang og sagde, at det, der skal bære Malmø videre, det er en fornyelse af industrien. Så prøvede man at trække andre industrivirksomheder ind i alle de her bygninger og arealer, og der lykkedes ikke noget af det. Og så sagde man, at så kan det være, at vi bliver nødt til at prøve at se os omkring at finde en anden vision. Og det gjorde de så, og så lavede de by i den her. Det er den ene kode. Den kode, der hedder, at vi bakker med en hel masse kultur ind på havnen sammen med det her jævnfører. Det er en udstad, den kan I se på den grønne. Så sagde man, at fremtiden, den handler om viden. Den handler om, at der skal være mere viden i produktionen. Den handler om, at der er mange vidensjob rundt omkring, at der er uddannelsesbehov osv. Og så satte man på at skabe uddannelse. Først i et samarbejde med Lunds Universitet, og senere efter så fik man det bygget så vidt, at man har trukket egne universitetsfilialer. Og nu kan I se ude i enden, den blå linje, som lå meget lav, den begynder sådan en punkteret form stige, og det betyder, at der kommer nye produktionsvirksomheder til, som bare laver noget helt andet end skibsværk. De er begyndt at lave en helt masse videnorienteret produktion, og en af de førende virksomheder, den hedder for eksempel Tetra Pak, den vil så mange af dem på hver morgen. Vi har også haft borgermøder, og vi har haft interessentmøder, og vi har taget sådan de overskrifter med, hvad der først og fremmest har optaget dem, der har været på besøg. Det er meget tidligt at vide, at det maritime, det er Svendborgs Sø. Der er blevet understreget så meget over for de her specialister, og over for mig, og over for hinanden, over for politikerne og kommunen, at det maritime, det er Svendborgs Sø. Så har vi jo braget lidt det, og så kan vi jo høre, at der er meget, meget forskellige opfattelser af, hvad det maritime er. For nogle er det maritime, at værftet kommer igen og får en storhedstid.
Min far var ved værftet, det var ved stolte af. Det er selvforstået, at værftet ligger i livet, og rundt omkring ligger der nogle industrivirksomheder af forskellige slags. Det er mest. Og over i den anden side, der har vi nogen, der siger, at det maritime, det er nogle træskib, men vi kunne godt tænke os, at der herovre var et museum. Vi har arbejdet med et træskibsmuseum, desværre var der ikke lige penge til det. På det tidspunkt, det maritime, det er lystbåden, det maritime, det er det rekreative. Hver anden, jeg taler med her i Svendborg, de siger, at jeg var ude at sejle i kajak i går. Jeg har aldrig været så mange, der sejler i kajak, som vi bruger vandet, og vi har alle sammen jeres fortællinger om vandet. Og I har alle sammen jeres fortællinger om, at der er færgen og ind og ud, og der ligger nogle skibe og så videre. Så det er maritime, det skal vi passe på. Men man kan ikke passe på det på alle måder på én gang. Så selvom I siger, at vi er enige om det maritime, så er I ikke enige om, at det maritime betyder. En anden ting, der er blevet sagt, er, at vi vil have en havn med liv på, og vi vil have en havn, hvor der er plads til mangfoldighed. Og det har vi også forstået, og det har vi prøvet at bygge ind. Der er bare det der med det her ord mangfoldighed, at vi har forskellige lov og regler her i landet, som siger, at der kan være begrænsninger i forhold til mangfoldighed, og det vender jeg tilbage til. Og så har vi hørt sådan en, der hedder boliger på havnen, og det kan få nogen til at næsten få åndenød, hvis man siger boliger på havnen. Og når vi alligevel sådan stedet siger, at man bliver nødt til at sige boliger på havnen og tænke over det, så er det fordi, at de folk, der har markedsmæssig forstand, de fortæller, at hvis man vil have indsigter i fremtiden, så er man nødt til at tænke på boliger, fordi ellers så kan man ikke få tilstrækkelige investeringer ind. Virksomheder, nye virksomheder alene gør det ikke. Og der er det interessant at tænke over, hvad er egentlig i det, borgmesteren sagde 20-30 år? Altså, jeg kan godt huske, hvordan en virksomhed så ud for 20-30 år siden. Der er ikke mange af dem. Hvordan ser en virksomhed ud om 20-30 år? Det prøver vi at komme lidt tilbage til. Jeg prøver at vise jer, her har I fået at vide, at overskrifterne var for forskellige mennesker, der kom ind. Det er befolkningsudviklingen i Svendborg fra 1984 til i dag. Cirka 25 år. For 25 år siden var der 54.000 indbyggere, og i dag er der sådan 58.500. Jeg spurgte på et møde lidt tidligere på dagen, og jeg spørger igen. Det der med, at det begynder at gå tilbage i 2008, hvorfor gør det det? Der er kommunesammenlægning. Nyt byråd. Krisen. Der var en, der sagde, at det er motorvejen. Ja, det er faktisk ret morsomt at tænke på, at motorvejen kan køre begge veje. Normalt forestiller det sig en sig, at man kun kan køre den ene vej. Altså, der kommer også i Nordjylland, der kommer lidt rundt omkring i hele landet. De der 2 motorveje, der er oppe i Nordjylland, der er en, der har overvejet, om man ikke kan købe nogle af de der nedlagte signaler fra jernbanestationen. Den der hedder, gå ikke over, der kommer tog. Ja. Og så må det præcis, der går ikke over motorvejen, der kommer bil. Den politiske vedtagelse om de her motorveje, det var, at det var kompensation for togudviklingen. Og det var noget, der virkelig skulle se gang i erhvervsudviklingen i Nordjylland. Der er man mål. Det er blevet hurtigere og hente. Så I skal tænke meget over, om I er en boligkommune, om I er en forstad, om I er en industrikommune, eller hvad de der fremtidens arbejdspladser er for nogen. Det der er en anden måde at lave Danmarks kort på, det er Danmark i 1960 og i 2010, og det viser alle ansatte i Danmark fordelt på Danmark. For 50 år siden, og det er lige et lille pluk af Danmarks historie, det er et øjeblik i Danmarks historie. For kun 50 år siden, der var 75% af de ansatte, cirka 3/4 af de ansatte var beskæftiget med noget, man kunne få snavset hen og noget i ryggen af. Forskellige former for produktion. Prøv lige at holde øje med, at noget, der virker godt 35% var beskæftiget ved landbrug og fiskeri. Der var gang i landsbyerne den gang, skal jeg lige så sige. Der var karpe og piger, og der var hele
hen i nærheden af 40%, der var industri og håndværk. Og så var der 1/4 af alle danskere, de lavede noget, der hed service. At nationaløkonomerne advarede imod og sagde, pas godt på det der service. Offentlig service, det er noget skidt. Man kan ikke være lidt en anden sag. Svendborg var amtshovedstad, så de havde rigtig mange af dem der, men alligevel var opfattet selvopfattet, det var industrien. Så prøver vi at tage Danmark i dag, det er stadigvæk Danmark. 50% af arbejdsstyrken har en refusion. Der er 75%, der er beskæftiget ved service. Det er mange af offentlige på det. 25% er beskæftiget ved produktion. Og danskerne er blevet 2,2% rigere hver eneste år i den periode, hvor det deres købekraft. Hver 20. år fordobles danskernes købekraft, det er gjort siden 1850. Nu skal jeg alle sammen lige lukke øjnene et øjeblik, hvis man ikke falder i søvn med. Hvis I lige lukker øjnene, og så siger jeg, så er borgmesteren på ordet, så siger vi så med 37 år. Den der er oppe fremskrevet til 2030. Hvordan ser det ud? Hvad vej tror I, den kører? Så den vej eller den vej? Hvis jeg nu prøver at vise jer, hvordan det ser ud i Svendborg, så er det sådan, at Svendborg, fordi det er en gammel administrativ by, fordi I har tiltrukket væsentlige funktioner i tidens løb, så er der 80% i dag, der er beskæftiget med service i Svendborg. Den nederste kode svægter jeg af, den næste nederste, den der jævnt faldende blå her, det er landbrug. Den ovenover, der bevæger sig fra 6.000 ned til 4.000 arbejdspladser. Det er industrien. Den øverste, det er serviceerhvervene, der vokser fra 15.000 til godt 19.000. Hvis jeg fokuserer ind på det her, og tager bare de sidste 8 år af Svendborgs historie, så har I mistet 1.000 arbejdspladser cirka inden for industrien og landbrug. Og I har fået 1.200 stykker inden for service. Hvad er fremtidens erhverv? Ja, da jeg kom ned første gang, fordi jeg hed Svendborg, det er en rigtig industri. Med 80% serviceerhverv. Vi kigger lidt nærmere på det her med miljø. Og nu må I altså undskylde, at det bliver lidt teknisk. Og det er fordi, det er teknisk. Forurening, eller hvad jeg nu vil kalde det, miljøbelastning, det kan være en række forskellige ting. Den ting, vi kigger på nu, den hedder stop. Der er noget, jeg ved noget, det der kan være luftbåret, som ikke er så forfærdeligt sundt, og indholdet, det kan være støv eller emission. Emission, det betyder, at man har et eller andet opløsningsmiddel. Det kan være, at man ikke har lugtet det, men det affætter hjernen, og det er ikke så. Det vi kigger på nu, det er støj. Når man arbejder med sådan noget, som vi gør her, så er der en vejledning fra statens side, der hedder, at når du er i en situation, hvor bolig og erhverv kommer tæt på hinanden, så skal du lige holde øje med, hvad det er for noget erhverv. Så er der sådan en lang liste over alle forskellige typer af erhvervsvirksomheder, og de har fået et nummer. Det hedder nummer 1, hvis der ikke er nogen nævneværdig miljøbelastning på virksomheden. Det hedder nummer 7, hvis det er det tungeste miljøbelastning, vi kan finde i Danmark. Vi har 2 stykker, der hedder nummer 6. I sidder i den ene, og I har udsigt til korn- og foderstoffen, som er den anden. De 2 virksomheder kaster en planlægningszone af sig. Det vil sige en zone, når man planlægger, så skal man undersøge, om det giver miljøproblemer inden for den, og den er 300 meter. Og grunden til, at den er 300 meter, det er, at man har en erfaring for, at en virksomhed i kategori 6, den kaster miljøproblemer af sig ud i nærheden af de 300 meter. Det taler stop. Det vil sige, at hvis nu tænker jeg, at vi skal byudvikle et eller andet, så er det værd at holde øje med, at miljøloven beskytter altid svageste part. Havneplanlægningen i Frederikshavn havde nogle venlige mennesker, som boede, jeg tror, 250 meter fra Danjar. Mens Danjar var meget aktive, så havde de naturligvis støj for deres virksomhed, og nogle af de der folk, der ikke født og opvokset i Frederikshavn, så de synes, at det var en forbistret lang, og så ringede de til teknisk forvaltning og sagde, at vi godt komme ud og måle. Så stod man i
eller ret. Eller også så kan jeg købe de her folk ud, så hen og sige til dem, hvad skal jeg have for jeres hus, så køber vi det. Så gjorde jeg det sidste. I dag er både Daniel og Ørskov nedlagt. Det vil altså sige, at kommunen fik sådan en lidt svingende planlægning i den periode. Det, man skal tage stilling til i Svendborg, det er, at den røde og den gule cirkel til sammen dækker havnen af. Det betyder, at hvis man vælger at tilgodese industrien, så sørger man for, at der ikke er noget som virksomhed inden for den røde og den gule cirkel. Og hvis man gerne vil byudvikle for havnen, så ringer man til de vældige mennesker, der bor i den røde og den gule cirkel og siger, at I skal ikke regne med at få forventet jeres lejemål. Fordi på en havn, der lejer man arealet, og det gør man typisk i nogle meget lange lejekontrakter, som er lige så lange som en kreditforeningslovens løbetid, det vil sige op til 30 år. Så nok viser, hvor lang tid der er tilbage i de her lejekontrakter. Og så er det jo det der, som borgmesteren også var inde på, melder sig. Ja, man kan vel ikke ligesom gøre begge dele. Det kan man jo sige, at hvis folk finder sig i det, og hvis I er stensikker på, at alle, der kommer i fremtiden her, at de vil være venlige og leve med de belastninger, der er, og inden jeg ringer til teknisk forvaltning, så kan I godt leve med. Man kan også stille sig det selv spørgsmål. Er der nogen af jer, der kan huske, hvornår miljøloven sidst blev lempet? Man har altså sådan en diskussion med sig selv, der hedder, at det der med miljøproblemer, hvordan det bliver håndteret i fremtiden, og hvilke rettigheder giver det folk, der bebor områder tæt på miljøbelastende virksomhed. Prøv at gå lidt tættere på de her alternativer. Det område, der har en ende heroppe med hus, det er det område, vi kalder Svendborg Havn i det følgende. Jeg ser, der er et par stykker, der sidder og følger med, og nu skal jeg sige til jer, at jeg føler ikke hæftet slag. Jeg prøver sådan at tage de vigtigste punkter ud. Og det er ikke for, at der er noget, jeg kan springe over, vi kan uddybe det hele. Men jeg har fået at vide, at vi skulle være færdige med nytiden. Og hvis vi tager det hele, så bliver det en natteforestilling. Jeg har lavet 2 scenarier ud fra den lytning, vi har lavet på folk. Vi har lyttet til dem, der har sagt, at vi vil have en industrihavn i Svendborg. Det med det maritime, det er knyttet til industri, det vil vi have, og derfor hedder det maritime industrihavn. Det betyder, at man giver de virksomheder, der findes på havnen, investeringssikkerhed og sikkerhed for, at de udlægger produktion i retning af et der larmer og støver og gør noget andet, så kan de være sikre inden for de grænser, som jeg har givet. Det er jo ikke nok en måde, det gør i dag. Det kan være, at der kommer en ny ordre ind, der kræver noget andet udstyr til næste. Så det er det ene alternativ. Det andet alternativ, der hedder det maritime byhavn, der har vi lyttet til dem af jer, der har sagt, at vi tror, at fremtiden er en anden. Og der opdager vi havnen gradvist 30 år til en maritim byhavn, og ved byhavn forstår vi et sted, hvor det vi normalt finder i bymidlerne også kan findes. Så er der en tredje vejforståelse, og det har vi stået en streg op. Og det kan I godt forstå, når I har set det her kort. Man kan ikke med miljøloven i den ene hånd lave en sammenblanding med den anden. Det giver ingen investeringssikkerhed. De 2 scenarier, de giver begge 2 investeringssikkerhed, og det er derfor, vi har lavet. Begge holder fast i det maritime, men de gør det på hver sin måde. Og det gør det, fordi at de har fortalt om det maritime på forskellige måder. Man skal være meget opmærksom på, at det her det er ikke sort eller hvidt. Der er en lang række virksomheder på deres kamp, som ikke er i kategori 6. De er bare biler. Når jeg går rundt på havnen, så står der, at her er der en maler, og her er der en butik, og her er der en service, og her er der et værksted, og sådan noget. Det er derfor, jeg siger, at det der kan være i bymidten, det har I også blandet sammen i resten af jeres bymidten. Men I har ikke en tung miljøbelastende virksomhed liggende i jeres bymidten. Så der er altså en hel del virksomheder, i virkeligheden langt de fleste arbejdspladser, der kan være i begge alternativer. Det her, det fokuserer på 2 virksomheder, som ikke kan forenes med det andet. Det her det er det nærmeste, vi kommer en helhedsplan. Og de fortæller, hvad er, der kan være hvor.
Vi er på Frederiksø, så der starter vi. I den maritime industrihavn, der kan der være industri, der kan være værksted, der kan være flydedok, der kan være værft, oplag, store skibe og slæbebåde og værendens hus og et træskibsværft og hvad der nu ellers kunne være knyttet til det. De får investeringsstøtte. Vi går over til færgerne, de bliver der, og kulturen og Holløbaren bliver der. Vi går videre til Jessens Mole. På Jessens Mole har der været tanker om, at her kunne det være rart, hvis vi ligesom kunne få nogle boliger ind. De boliger, det er ikke muligt, for det ligger inden for den indflydelsesområde, som værftet har. Så det vil sige, at der kan være trafikknudepunkt, der kan være service, der kan være kontor, der kan sikkert være et par butikker. Går vi videre i bunden af havnen, ja, så har vi nogle områder, som i dag ikke er bebygget særlig meget. Der forestiller vi os, at der kan være kontorer, der kan komme lystbåde ind og ligge i inderhavnen, og vi kan lave nogle nye butikker af de mere arealkrævende, der gerne vil ligge med en rundkørsel lige i kanten af bygningen, og så nogle kender I fra alle byer. Og går vi over på Nordgaren, ja, så kan I se, at bag i bagområdet, der er de virksomheder, som vi kender i dag, og fremme, der har vi så industri, vi har værksteder, vi har store skibe, vi har oplag, og hvad der ellers er, altså det, vi kender i dag. Så går det maritime byhavn. Så kan jeg starte her på Frederiksø, og det gør jeg ved at sige, at Frederiksø er heldig. Frederiksø er det bankende hjerte, det har vi hørt. Derfor er der ikke en eneste bolig i det her alternativ på Frederiksø. Frederiksø er forbeholdt det, som gavner hele byen, hele kommunen, til gavn for alle. Og det vil sige, at der er træskibsværft, der er sikkert kommet det museum, vi har ønsket jer tilknyttet til værftet. Det vil være det mest oplagte sted at placere det bibliotek, vi har diskuteret. Der kommer et pragtfuldt hotel, der kommer en stor udvidelse af lystbådehavnen, der kommer uddannelse, der kommer kultur, men slæbebådene ligger der fortsat, og der er fortsat nogle håndværksprægede virksomheder, som kan følges med det her i forlængelse af det maritime miljø. Færgeområdet siger ikke noget om, for det er ligesom i det andet. Hvis jeg går op til Jessens Mole, så kan I se, at det ligner det andet, bortset fra at nu er det muligt at bygge boliger ind i det område, og på samme måde kan vi både i Inderhavn og på Nordgaren se, hvordan bolig, fritid, promenade, lystbåd, kontor, service blander sig, og det gør det jo sådan i de forhold, som er aktuelle i takt med, at processen skrider frem. Det er en måde at illustrere det her på. For en anden måde at illustrere det på. Hvis man vælger den maritime industrihavn, så har I sikkert bemærket, at der i løbet af de seneste uger er sat nye havn og lover op, fordi lovgivningen kræver, at områder, hvor der går gods ind og ud på forskellige vis terrorsikres, og det kan I så også diskutere med jer selv, for at mere eller mindre af den slags. Det vil sige, at kun der, hvor der er gult, er der offentlig adgang i den maritime industri her. Resten er adgang for gult, frem og spærret. Filmene viser, hvordan det gule område, altså Jessens Mole og ned til færgerne osv., hvordan det kan spille sammen med det projekt, vi i øjeblikket laver, sådan at by og havn forbindes på det sted. Hvis vi tager den maritime byhavn, så er det orange områder. Det er dem, hvor der er offentlige arealer. Det er værd at sige, at et par stykker har sagt, at det er jo sådan noget med at bygge private boliger helt ud til målen, så det er, at man privatiserer havnen, og I må sidde og snakke med jer selv. Politikerne har sagt, at de bygger ikke noget ud til kanten, det er den ene ting. Og den anden ting, det er det der mere privatiseret, end det I lige har set. Hvis vi kigger på noget, som borgmesteren sagde, det jo, at det er meget, meget svært at spå, især om fremtiden. Men så er det alligevel nødvendigt at gøre sig nogle forestillinger. Fordi som Lue også sagde, at det er meget vigtigt at gennemskue sin strategi og gennemskue sin økonomi. Og derfor har vi bedt om bedste mands bedste bud på det her. Og når man gør det, så er det forbundet med usikkerhed, det siger jeg fra starten. Jeg skal nok redegøre for usikkerheden. Men vi har taget det her med, fordi det kan give nogle billeder af, hvad det er, man går ind i, uanset om man vælger det ene eller det andet. Det første, vi har her, det er en maritime industrihavn. Vi har prøvet at få
registreret, hvor mange virksomheder, der er indregistreret inden for det område, som vi kalder havn. Og det betyder, at hvis en virksomhed har sin adresse der, så har man i det offentlige system oplysninger på virksomhederne. Vi kan naturligvis ikke få oplysninger en virksomhed ad gangen, fordi den er beskyttet. Altså vi skal ikke alle sammen sidde og kigge i, hvordan virksomhedens økonomi ser ud eller andre forhold. Så derfor kan vi få en sum, lønsum, som udbetales inden for det her område. Den lønsum kan man dividere med en gennemsnitsløn i Svendborg, og så kan vi se, at der er lige omkring 500 arbejdspladser registreret på havnen som helhed. Den kan vi fordele på branchen. Og når vi så gør det, så kan vi se, at cirka en tredjedel af de virksomheder er maritimt relateret. Det betyder ikke, at de sejler eller de kajer. Men det kan for eksempel betyde, at der sidder en mæglervirksomhed, som håndterer fragt i et meget stort område, og så bor her. Den er maritimt relateret. Der kan være motorservice, hvor 2/3 af folkene farer rundt i hele Danmark og arbejder med motorservice. Det er ikke samt som de arbejder her, men det er registreret. Og hvis vi så kigger på, hvor mange arbejdspladser er knyttet til det her med, at man er afhængig af kaj. Det er klart, at de skibsfører, de er afhængige af kaj. Og det er også klart, at korn og foderstoffer har en lille smule gods set i forhold til andre havne, som går ind over kajen og foderopgaver. Og sådan kan der være nogle forskellige ting. Så i størrelsesordenen, en sjældedel af de her 500, i underkanten med 100 arbejdspladser i bedste fald er knyttet til kampen. Så er det bare, hvordan de fordeler sig. Jeg kan se, at det er Angora-Haven, fagforening, restauranter, caféer, liberale erhverv, privat service, butikker, skibsmæger, speditører osv. At det er alt sammen arbejdspladser, som kan være i både den maritime byhavn og den maritime industrihavn. Jeg har beskrevet, hvordan udviklingen har været inden for industrien. Det er ikke et Svendborg-forhold. Det er en situation, som hele den vestlige verden kender. At arbejdsintensive dele af produktionen, det har det med at flytte en tur til Polen eller Kina eller anden vældig sted. Det er viden, som det bliver i Danmark. Den arbejdsdeling har mange virksomheder med. Gælder det også Svendborg? Hvis man satser på den maritime industrihavn, hvad er det så for projekter, der sikrer, at beskæftigelsen ikke alene fastholdes, men også udvikler sig, så at det kan udfylde området? Det er en rigtig, rigtig spændende diskussion i forbindelse med landet. Der er jo samtidig andre arealer, jeg sagde det langs Hessens Mole, hvor der er arealer, der kunne placeres virksomhed på, kontor og service, detailhandel, veje boliger og tilsvarende inde i bunden af havnen ved rundkørslen, kunne man også sagtens forestille sig sådan noget. Og der har vi sagt, at må ikke at det kunne trække 1.500 arbejdspladser, hvis vi tænkte over, hvor mange kvadratmeter der er. Hvis vi går ind i et maritimt byhavn, så kan vi jo ikke lave samme regnestykke, for sådan en har vi ikke. Det regnestykke, vi kan lave, det er, at vi siger, at vi ved, hvor meget der kan bygges, sådan cirka. Og hvis man nu gik ind og sagde, at 20, som Kurt sagde, med 30%, det tror vi mere på, var arbejdspladser, ja, så kunne der være op til 1.250 arbejdspladser inden for det. Så havde vi alle de der arbejdspladser på Villægge, det er dem, der står bagefter. Så havde vi helt Frederiksøen med det der kultur i bred forstand. Hvor mange arbejder på hotellet, hvor mange arbejder på museet, hvor mange arbejder på så videre. Og endelig så er der detailhandel, som udvikles i takt med, at der har mulighed. Og i alt vil der være plads til op til godt og vel på 1.000 arbejdspladser. Så rejser det samme spørgsmål som før, at her står der er plads til, men det kræver jo en indsats at få fuldstændig, ligesom det gør med industri. Når vi kommer ned til de der 20 og 30 og 71 og 29 og det andet, så kan man lave en rigtig, rigtig langmodig diskussion af, hvilke tal der er rigtigt. Den er spændende, men i tilden så siger jeg bare lige, husk, at til næste år, så er vi kommet nogle andre. Så man kan godt lave en politisk her, men man kan næppe lave et tal, som holder i 30 år. I den maritime byhavn, der kan der være 1.800 boliger. Det svarer til 60 boliger om året.
Jeg spurgte Kurt, om det er sandsynligt, man kan afsætte 60 af den slags boliger i Svendborg på Fyn. Så siger han, ja, det lyder fornuftigt. Den slags boliger konkurrerer ikke med boliger i nyt parcelhusområde, som for eksempel tanken. Det er familieboliger, det er til familie med børn. Det her er en anden type mennesker, der søger den her type boliger. Erfaringstallet siger, at der bor i gennemsnit 1,7 i sådan en bolig. Og det vil sige, at her kan der være plads til 3.000 indbyggere, nye som gamle i Svendborg. Hvis vi går lidt tættere på økonomien, så har vi en maritim industrihavn, og vi kender de eksisterende tal. Havnens regnskab, det er en balance. Der er en tradition for, at når man kigger på budgetter og regnskaber, så ligger havnens regnskab i balance. Den har indtægter på 7,5 millioner kroner om året. Det er havnekæld, det er brugkæld, det er udlejning af bygninger og pladser og så videre. Og så har Vestgårdehavnen 2,0 millioner kroner per år, og det er både gæstesejlere og fastlæggere. Når så sagde, at havnen er i balance, så skylder jeg samtidig at sige, at vi her registrerer et underskud, og det gør vi, fordi at der er et stort efterslæb på vedligeholdelse af karens måler osv. Og det vil sige, at balancen har sikret, at man ikke får flere penge, end man havde. Men hvis man også skulle bringe havnen op, så den vil stå i fremtiden og tiltrækkes, uanset om det nu var by eller industri, så skulle der laves nogle tilvægtige investeringer, og det kan I se, det står over investeringer af efterslæb, der er en årlig udgift på næsten 3 millioner kroner, sådan at vi har samlet drift og anlæg, når vi regner på den måde, knap 15 millioner kroner om året. Kigger vi på industrihavnen og sammenligner vi så over den periode, hvis vi nu sagde, at det var 30 år, ja, så kan vi sammenligne indtægter og udgifter, og så er der indtægter på underkæmpen af 300 millioner, og så er der udgifter for underkæmpen af 450 millioner. Man skal bare lige være opmærksom på, at jeg jo sagde, at der var et par steder, hvor man kunne sætte jord, som ikke er kajnært, og som derfor kan supplere en økonomi. Det ene var Jensens Noda, det andet var det gamle bosætterareal, eller det der er en opgave, der hedder området. Vi har ikke prissat det. Grunden til, at vi ikke har prissat det, det er, at da man sidste år gerne vil have nogle investorer ind, og i forløbende overrække har fået at vide, at investorerne vil ikke have det her arealer, for de føler ikke investeringssikkerhed i sætningsfunktion industrier. Så siger vi, hvad er så prisen? Og det kan vi finde nogen, og få to, hvad det vi kan se på, hvilken værdi har. Og hvis det skal forrente sig, hvordan hænger det der regnestykke sammen? Hvad er det, I får på det, I vil have, eller det, I kan få? Hvis vi går ind i den maritime byhavn, så har den nogle indtægter, der hedder salgsniveau. Det, man sælger, det er simpelthen byggeretten. Så holder man op med at leje arealer ude på lejekontrakter, så sælger man i stedet for til en eller anden, der vil bygge nogle kontorer eller nogle boliger. Det vi ikke har regnet med, det er værdien af de bygninger, der står der, som de har en eller anden værdi. Vi er ved herude på Frederiksø, så kan vi se, at de gamle administrationsbygninger, de har for eksempel en værdi, de er blevet købt af nogen, der kan nyde noget helt af det. Og sådan kan der være andre bygninger. Hvis vi kigger på de arealer, kommunen ejer, så er det dem her. Det vil altså sige, at de kan veje store dele af havnen. Det handler om byggeretterne og værdien af dem. Det har blevet vurderet, hvor meget sådan noget kan sælges for til forskellige anvendelser, som hænger sammen med det, jeg har fortalt jer. Og så kan man begynde at sige, hvor mange penge man kan få i kassen. Det her det er en engangsindsats. Det vil sige samlet set 250 millioner kroner. Men det afhænger jo af, hvor meget man vil bygge. Når det er 12 etage, 20, 3, vi kan godt se, at jo mere flere kvadratmeter, jeg kan skabe det ene på grunden, jo mere er grunden der. Og derfor er det her et udgangspunkt, som handler om at ligne, at få det til at ligne den by, vi kender. Hvis man går ind i det her, så kan vi se, at jeg sagde, at der var en Vestgårdehavn i tilknytning til Frederiksø. Det vil sige, at vi kan nemt fordoble kapaciteten på Vestgården, og gør vi det, så fordobler vi selvfølgelig også indtægterne. Hvor man gør det, så er der forskellige udgiftsbygninger til det.
Og det kan vi jo også snakke om. Og samtidig så kan I tænke over, hvilke andre aktiviteter, der kunne være ved Kajkamp, der kan give penge. Hvis man skal sælge byggevarer, så skal der jo altså være alt det her, der hedder fundering og vej og plads. Og her står der også pligt. Og pligt, det er altså fuldstændig som en gymnastik i gamle dage. Den er bare så langt, at man går ind i Kajkampen rundt. Og det er for at forhindre oversvømmelse ved højvand. Det er klimasikring, kalder man det. Det betyder jo, at dem, der har bygget, de vil gerne have på deres ting. Og derfor er der en udgift til det. Nederst står der parkeringsspørgsmålstegn. Og det er sådan en rigtig svær diskussion. Fordi I har fortalt omgivelserne, hvordan I håndterer parkering i jeres by. Hvis jeg parkerer helt centralt, så betaler jeg et eller andet for at parkere. Hvis jeg parkerer lidt længere ud, så er det billigere, og så er det længere ud, så er det gratis. Hvis det her opfattes som byhavn, så må det jo have samme regler, som de øvrige byer. Hvis parkeringsproblemet ikke kan løses her, så må det løses andre steder. Og løsningerne koster meget forskelligt. Så det vi har lagt ind her, det er, at det er normalt sådan, at man ikke betaler til en parkeringsfond, hvis man bygger et eller andet, og de der 100 millioner kroner, de skal indbetales til en parkeringsfond, og hvis man vælger den løsning. Man skal huske, at parkering er en vare. Parkeringsplads, det er noget, man sælger i vore dage. Og derfor så er det jo, hvis der selv bliver talt om her, at prisen er på en side på en parkeringsplads. Det pålægger det her regnestykke, og det er et spørgsmål. Der er nogle forskellige udgifter, og det er klart, at når man laver by, så er det ligesom alle mulige andre steder, at det rammer på miljøklassen. Havneudbytte i det her alternativ ikke være en selvstændig forretning, men en del af by, hvor man finansierer sine anlægs- og vedligeholdelsesomkostninger over skattebilletten, ligesom man gør ved at være udbytte. Der er nogle drifts- og vedligeholdelsesomkostninger, man skal drive i Vestager, om der skal vedligeholdes kajer og måler osv. Og erfaringsmæssigt så bliver det et beløb på størrelse som 8 millioner kroner. Og det er et beløb, som successivt afvikles i takt med, at det her bliver almindeligt. Jeg håber, at I har hørt, at man kan ikke sammenligne to regnestykker. I det første regnestykke, der har vi fastholdt den mængde arbejdspladser, som findes på havnen i dag. Det vil sige, vi har ikke reduceret det i den takt, hvor med industriarbejdspladser afvikles i Danmark eller i Sverige. Så vi har sagt, det kan I fastholde. Og så har vi sagt, at de der arealer kan sælges, så kan komme nogle flere. Og så har vi sagt, at det kan også være, at I er selvfølgelig, at I kan få det ansat til at stige. Det er jeres diskussion. Det er meget optimistisk vurdering af tallene at sige, at her er der i størrelsesorden 600-650 arbejdspladser. Tilsvarende så er det jo sådan over på den anden side, at jeg der sagde, at det er det, der er plads til. Og om det bliver fyldt også for jer, det er også været på samme måde, hvad vi gør, hvad markedet gør. Og så kan man ellers kigge ned over, og så sammenligne de to alternativer med de forudsætninger, der har været her. Det her, det kan man lave en meget, meget lang videnskabelig diskussion om det er det rigtige kvadratmeterpriser eller og så videre. Vi har taget det bedste på Danmark, vi har fået det tjekket med erfaringstal, og det her, det ligger inden for det de bedste rådgivere kalder sund fornuft. Jeg vil bare sige til, at jeg må ikke have meget vægt på det. Det er vigtigt at have som politisk beslutningsgrundlag, at man går ind i fremtiden med åbne øjne, uanset hvad I venter. Men jeg vil understrege, at de her 4 H'er, de er gældende i prioriteret rækkefølge. Det, der står deroppe, det er, at det første H, det hedder holdning. Holdning, det betyder, det her vil vi med Svendborg. Og uanset hvem der kommer i vejen, så bliver de meget, meget flade og får en hurtig død. Det vil det her, det vil med Svendborg. Det er det første H. Det næste H, det hedder handling. Det betyder, at når man har sat sig i det fælles mål, så sætter man handling ind bag og realiserer. Ikke nok, at vi gennemfører, og vi arbejder sammen, og vi gør det dygtigere og bedre end andre. Så kommer tredje H, det hedder held. Held, det er noget, man opsøger gennem handling. Dem, der har været her før, har hørt mig sige,
at vi har en mand siddende hos os, der en gang om året undersøger, hvem der har vundet en lotto. Indtil videre er det sådan, at de eneste, der har vundet, det er dem, der har købt en kupon. Det mener jeg er et godt bevis for, at kendt er noget, man opsøger. Og dermed er det sådan, at hvis man har styr på holdning, på handling og på kendt, så er håndøger sjældent det største problem. Der er bare en hver forsamling over 50 ganske en, der siger, det får vi aldrig råd til. Og så er det, at man lige kan sige 4H. Altså forpligtende samarbejde, det er en rigtig god vej til nogle resultater. Jeg lovede, at jeg ville prøve at give en oversigt over lejekontraktens løb. Og der kan man altså se, at eksempelvis DNB, de løber frem til årsskiftet 27-28, sådan cirka. Det betyder, at hvis man vælger et alternativt scenarie, hvor deres miljøbelastning ikke kan accepteres, så har DNB 16 år til at tilrettelægge, hvor de gerne vil ligge i stedet for, eller hvordan de vil tilrettelægge deres produktion, sådan at de ikke medfører de miljøproblemer, som de gør i dag. Tilsvarende kan man sige en flyddom, som med sin sandlæsning er den største belastning herfra. Den ligger sådan en fin heste herovre. Og den er ikke allerede taget lidt af. Du er velkommen til at tage et. Forsiden af det heste ser sådan ud. Det står meget, meget enkelt der, hvad opgaven er nu. Der står, at jeg har gennemgået 2 scenarier, og det håber jeg har kunnet forstå. Der er et valg. Jeg håber, at I de beskrivelser af sammenstødet mellem miljøbelastning og miljøfølsomhed kan se, at der er tale på 2 alternativer og ingen mening. Det drejer sig om de 2 virksomheder, det kan vi godt sige, som det er. Det er dem, der giver de store miljøzoner. Langt de fleste af de øvrige virksomheder kan indpasses i den maritime byer. Det er ikke et spørgsmål om, hvor virksomheder bliver ramt. Det er et spørgsmål om, hvilken type virksomhed kan indpasses i hvilken alternativ. Og det er et spørgsmål til jer, der hedder, at I vil investeringssikkerhed i Svendborg. Og så er et spørgsmål for mig, der hedder, og hvem skal så have det? Det er rigtig mange af jer. Og hvis vi nu forestillede os, at jeg lavede sådan en talerrække, så er der mange, der vil komme til møder, men endnu flere, der ikke vil. Derfor har vi tænkt os, at vi gør det, at vi sætter så 4 cafébord derovre. Så står der 4 herovre. Og dem derovre, de vender ind mod byen. Derfor hedder de maritime byer. Dem der, de vender ud lige præcis mod værft. Derfor hedder de maritime industrier. Og ved hver af de borde, der vil der være en ansat fra Svendborg Kommune med en FOO. Og så vil vi rigtig gerne lytte til, hvad I mener. Og det vil sige, gå hen til et ord, som handler om byhavn eller industrihavn. Og så vil I sige, at jeg synes, at de her mennesker fra Svendborg Kommune skrive en stikord eller en lille sætning, sådan at vi fanger det i siden. Så er fidusen ved den måde at arbejde på, og så kan I jo holde øje med de andre på. Så pludselig så kan I se, at der står et ord herovre, som i hvert fald er sludder, eller også er noget, I er meget enige i. Og så kan I gå hen og udfordre dem, der står ved det her. Og det vil sige, at I kan få lov til at diskutere med hinanden alle sammen. I kan få lov til at diskutere både industrihavn og byhavn, og I kan få lov til at reagere på hinandens vilje.
også ondt i mig, altså som sømand, fordi jeg synes, at det er rigtig fedt, at jeg kan kigge på det der skib hver dag op fra, ikke op fra mit kontor, men op fra skolen. Men jeg ved jo også med mig selv, at der vores studerende, hvor der er 550 studerende, der kommer fra Svendborg, selvom de går så tæt på havnen, næsten ikke. Jeg selv også op i Køge og jeg kan huske, hvor jeg var på det store skib, og syge. Så det må vi se, hvis ikke så skidt til det her. Nej, altså. Ja, og så er vi så heldige, at Claus vil være den første, og han vil vise, hvordan man for 10 kroner kan sende et telegram til sin mor, og i ganske få ord fortæller hovedresultatet, og han vil så være rollemodel for resten. Værsgo, Claus. Inden jeg starter, vil jeg godt lige se de 10 kroner først. Nej, jeg vil gøre det meget kort. For at starte sådan lidt tilfældigt, så var der meget fokus på oplevelserne og muligheden for at koble forskellige oplevelsecentre sammen her på Frederiksøen. Bibliotek, museum,
bibliotek, maritim museum, altså ikke kun fysisk, men også de samarbejdsmuligheder, der ligger i det, blev nævnt. Madhus, der ligger et konkret projektforslag til det, som måske ikke skal ind på biblioteket og svine, men alligevel en form for oplevelse. Der blev nævnt noget igen omkring oplevelse med inspiration fra Sydfrankrig. Der skulle sættes citationstegn, gåseøjne om blomstertorv, men der blev henvist til Nice, hvor man har arbejdet rigtig meget med sådan oplevelser ned mod Rivieraen. Der blev peget på, man kunne i stedet for at sælge arealerne overveje bare at leje dem ud på nogle langtidskontrakter, sådan som man egentlig arbejder på havnen i forvejen, altså uanset at man skulle bygge boliger. Og så blev der spurgt til, er der overhovedet nogle investorer? Og så blev der diskuteret en del, at når man har truffet en beslutning, så er det med at få sat overvejet rækkefølge og få sat nogle år på de forskellige dele af havnen. Det er noget af det første, der skal gang i. Så var det også sådan, at når man nu skulle i gang med det, så skulle man sætte stærke krav til, hvad det skulle være for en industri. At det ikke lignede et eller andet fra østover. Så mente man også, at der var en fremtid ved det, at virksomhederne er på vej til at vende tilbage fra Kina. At der var masser af muligheder for at tilbyde en god placering her ved havnen. Og at man så skulle sørge for at samle alt omkring skibsbygningen her på Frederiksø. Det var vel sådan set, så var der lige en lille bemærkning om, at det var faktisk meget godt gået i den præsentation her, at det nærmest kom til at virke som frivilligt tvang. Tak for det, og vi tager den næste. Som også er en industrihavn. Ja, og der var flere meninger om det. Der var en af mine, det var fuldstændig meningsløst at ødelægge industrien i byen og hjælpe andre steder. Nye arbejdspladser, det kunne også skabes andre steder lige på havnen, da det ikke er nye arbejdspladser, der var havnerelateret. Så det var faktisk ikke så meget for med Nyhavn. Og som Jan også nævnte, en kommende trend er, at nogle industrivirksomheder kommer tilbage fra udlandet, og hvor skal de så være, hvis der ikke er plads på havnen? Der var også et spørgsmål, kan industri ikke gradueres og så blive? Og det hænger sammen med det næste. Sker der ikke en udvikling inden for produktionen, f.eks. foderstof, og kender man til den udvikling? Det hænger sammen med teknologi, gør miljøzonen måske indskrænkes i fremtiden. Og så var der mening omkring, at man mistede noget af det maritime også, fordi at skibstrafikken er på svæk. Inden med at høre sig. Jeg stod også ved et industrihavnbord, og vi startede med Ring Andersen, som den anden gruppe her også var, og det var man enige om, at det her bord det skulle bevares under alle omstændigheder. Med Ring Andersen, der måtte man også tage de hensyn, at de miljøgodkendelser, de skal have, de må så gå ud over nogle andre. Det måtte være muligt at reparere træskibe, ikke, og blive ved med at have dem der, så måtte man finde nogle lempelige løsninger. Så var man lidt hen over færgerne. Der var en enkelt, der foreslog, at de skal helt ud af byen og længere ud på kysten, men de fleste mente egentlig, at færgerne hørte godt til herinde, hvor vi kender dem, kom ind i byens hjerte, så det var de to meldinger, der var på det. Så var vi omkring terrorhegn og FAF og det derovre, og der var sådan lidt forskellige meninger omkring det. Man mente jo nok, at der var noget pjat med alt det der sikringshegn og så videre, og de vi måske ikke forsvinder af sig selv, men man var lidt i tvivl omkring, at man stadigvæk skulle have en foderstof, som kunne få varer ind og varer ud over kajen. Så var noget, der var rigtig vigtigt, det var, at de historiske bygninger, som var rundt omkring på havnen, de skulle bevares i alle tilfælde, uanset om man fortsatte noget industriudbygning. Og så en meget fine udsigt nede fra havnen af og op over byen. Man måtte ikke bygge så højt nyt, at man ikke kunne se byskrænten og op til kirken og op i byen. Ja. Ja, jeg stod som en på, hvor vi diskuterede både industrihavn og byhavn. Og en ting, der blev nævnt rent i bordet, det var omkring støj.
og støjen fra dokkerne hernede, og støjen fra FAF, den var sådan set tålig. Det var meget fint, det var rart at høre, at folk gik dernede. Det var meget nærmere vejtrafik. Så var der en anden borger, der siger, at lugten og genen fra FAF, det er simpelthen tåligt, og en stor gene på den borger. Så der er sådan en del mening om, hvad støj og stor emission fra de her virksomheder, det indebærer. Afspæringen kom de også omkring. Der var en holdning, der blandt andet, der er jo ikke lukket det meste af tiden alligevel. Porten står jo. Man kan jo også passere den. Og så var der også vi havde en lidt debat omkring virksomhederne. Beskytte de gamle, beskytte de store virksomheder. Altså også altså dokken og FAF. Fordi det er jo noget liv, og de har en historie. Men der var også en side af det, som var for 50 år siden. Ens bedstefar har set det scenarie i dag. Ens bedstefar har arbejdet bare en gang, så vi vedkommende at de var ked af det, at der betragte det som en overvagt død havn. Ja, jeg tror, det var sådan en 6 minutter. Tak for det. Vi tager lidt mere om byhavnen, hvor diskussionen er ud med, at man mente egentlig, at industrihavnen satte for mange begrænsninger på de potentialer, især inden for kulturudvikling, som det handlede meget om ved bordet her. At dem, der kom ved bordet, så netop det, at der kunne skabes liv og aktivitet hernede gennem nye kulturinstitutioner, det at få museum og bibliotek samlet og måske integreret hernede på Frederiksøen. Folkeoplysning, forskning, viden, uddannelse, måske knyttet sammen med SIMA. I den forlængelse kom vi også ind på det kulinariske, der kunne have nogle potentialer og nogle muligheder hernede, caféer, kulinarisk hus, blev nævnt i den sammenhæng, ligesom iværksættere og laboratorier for kunstnere også er blevet tænkt ind i rammerne hernede. Som indholdet, rammerne blev der fra flere så også peget på, at der er nogle spændende historiske industribygninger hernede, som man også kunne bruge med nye funktioner. Og måske noget nybyggeri, hvor man gennem arkitektur kunne gøre endnu mere attraktivt hernede. Ikke boliger i første række blev der nævnt, og de knytter sig så også meget med de potentialer, der blev fremhævet i forhold til liv og aktivitet. Pas på, at det ikke bliver for pænt, blev der sagt. Der var også nogen, der fremhævede de ting, som sker herovre i skateretterne og omkring den blå lagune, at der skulle være plads til også mangfoldighed nede i området. Og for de gamle søbygge og ufinder bliver der så også foreslået et maritimt plejecenter. Tak for det. Har vi flere afrapporteringer? Ja. Har jeg haft alle grupperne? Mangler jeg ikke den der gruppe der? Okay. Jamen så siger jeg tak for det. Og så er det ude i start. Nå, der kommer en der. Det er svært det der med at lave telegram for 10 kroner, så det skulle lige være klar. Så skal jeg hurtigt læse det for jer. Op og ned Hellerplads ved Østre Kaj. Lystbåde på parcelhusgrunde ser farligt ud. Op Hellerplads ved arealet ved rundkørsel med oplæg af både. Tilknyttede butikker kan være sådan noget som malerbutik, rækker, smed og sejlmager med mere. Reparation af bådmotorer, grej til sejl, motorbåde og her til et fælleslokale til folkene ved bådenes pleje. På Valstedets værft til Frederiksøen afhjælpe eksisterende virksomheder, der er tvunget
til at flytte uden for byen og gerne ved motorvejen. Og så er der sat 7 krydser. 7 er et heldigt tal. Det er jo ikke fordelt sådan, at det andet heldige tal 3 også går med ind. Og det betyder ja til en byhavn herfra. Har vi haft alle? Så nåede jeg i starten, at der kunne være nogen, der havde en kommentar, som bedre egnede sig til det store forum, og jeg har allerede fået 2 på listen, og der er også sådan rundt regnet 10 kroner til telegrammer i for, så Jeg har med god grund lovet at fatte mig i korthed. Det jeg vil sige, det er, at jeg synes, det er vigtigt, at processen ikke stopper her. Altså, at det ikke kun er et spørgsmål om, at vi er inviteret til at få en orientering om, hvad byrådsflertallet har besluttet sig for, skal vedtages den 28. august. Jeg synes, det er vigtigt, at diskussionen kan fortsætte, og at konklusionen på den diskussion ikke ligger klar nu. Jeg vil tillade mig at antaste, at støjproblematikken er tilstrækkeligt belyst. Det holder simpelthen ikke. Jeg vil også tillade mig at antaste, at økonomien, den økonomiske sammenstilling af de 2 forslag, eller af de 2 mulige alternativer, det holder heller ikke. Det er ikke. Vi mangler fuldstændig den underliggende dokumentation. Så indtil at spørgsmålet om støjkilderne og spørgsmålet om økonomien, i hvert fald som et minimum, er gennemlyst, så er vi nødt til at fastholde, at der kan være en tredje mulighed. Nu er det jo sådan, at for byrådsflertallet er sagen selvfølgelig afgjort på nuværende tidspunkt. Nu går de på sommerferie, og så er de fastlagt, at de mødes ved samlingen den 28. august, og så konfirmerer de principbeslutningen. Det er sådan nogenlunde før vi andre er kommet hjem fra sommerferie og har pakket vores kuffert op. Og det vil sige, at i byrådsflertallets optik, så er diskussionen slut nu. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Når vi har hørt byens gyldne kæder og førstemand betrygger os i, eller fortæller os, at vi træffer en beslutning, som ikke alene har det 30-årige kreditforeningslån som perspektiv, men måske 50 år, så synes jeg ikke, at der nu er det tilstrækkelige grundlag for at træffe den beslutning, som binder kommende generationer. Huse er meget vanskelige at rive ned igen. De er næsten ikke til at komme af. Så spørgsmålet er, som også Helmut sagde, skulle vi ikke lige holde vores 20 tønder land? Måske er det rigtigt, måske er det forkert, men det skal en nærmere undersøgelse vise. Og derfor, da den officielle diskussion sådan set er lukket nu, så vil jeg opfordre til, at man benytter Amtsavisen som det første debatforum, og vi igennem Amtsavisen lige knytter de adresser, e-mails og ting og sager, der gør det muligt at lave den arbejdsgruppe, som kan være byrådsflertallet behjælpelig med i givet fald at få underbygget deres påstand. Det er ikke sikkert, at det kan lykkes, men hvis ikke de påstande kan underbygges sagligt, så er vejen for en tredje mulighed åben. Og den tredje mulighed, jeg peger på, er jo selvfølgelig at samle de maritime industriaktiviteter her på Frederiksøen, fordi så er der kun ét cirkelslag, der skal slås, og så kan vi se, hvordan og hvorledes. Men lad os vende tilbage til det. Det her forum er ikke egnet, og tiden er fremskreden osv. til at diskutere detaljer. Men det gør vi igennem den arbejdsgruppe, som vi finder frem til at nedsætte. Og så har vi jo 2 år frem til næste byrådsvalg. Tak for det. Tak for det. Jeg hedder Magne Hundebøl og kommer fra FAF DLG. Jeg synes lige, jeg vil gerne give et par facts om FAF DLG her på havnen. Jeg synes, det er en meget flot proces igennem i Svendborg, og respekt for, at der er så mange frem. Det er ikke fordi, at jeg skal sådan blande mig i jeres lokale demokrati, det er jo jer, der bestemmer det.
Men omvendt vil jeg også gerne lige komme med et par indspark fra, hvordan vi ser vores situation. Det er jo nemt på et offentligt møde uden selv lige at have mulighed for at sige noget, så det vil jeg godt lige bruge de der 10 minutter til en frem på. Jeg siger, at som I ved, så er FAF jo vokset op sammen med havnen. Der har været der over 100 år. Det er selvfølgelig ikke, der er jo for at blive der altid, men det er i hvert fald et sted, der er meget dybt forankret i FAF og DLG. Jeg kan sige, at fabrikkerne det er en af hovedhjørnestenene i DLG's storproduktion i Danmark. Vi producerer ca. 100.000 tons eller 200 millioner kilo foder til ca. 2 millioner svin og betjener flere hundrede lande på Fyn og resten af landet. Det er faktisk meget højt specialiseret produktionsprocent i Svendborg, med meget viden involveret. Svendborg-fabrikken er landsdækkende med hensyn til medicineret foder, så det er meget stærk faglig viden, vi har nede i Svendborg. Så det er en meget betydningsfuld fabrik for DLG. Der er investeret meget store beløb på året igennem årene, og vi er sådan set lidt kede af at se på vores brug, at det bliver sådan et enten eller at udgøre sådan en stor cirkel, der forhindrer nogle udviklingsmuligheder i Svendborg. Det er ikke den opfattelse, vi har, at vi bør være sådan et problem for jer. Vi vil meget gerne, og jeg skal også sige input til et møde med borgmesteren fredag, men vi vil meget gerne bidrage til, at den cirkel kan blive mindre. Vi vil også gerne bidrage til, at vi fortsat kan have vores aktivitet hernede på havnen. Vi har faktum ikke så mange ansatte, cirka 20, men vi har en hel del lastbilchauffør, der kører. Vi har 500 ansatte i faktum på Fyn, og der skal nok gå 100 stykker af det her i Svendborg. Så det er ikke sådan, at det ikke er nogen, der deltager aktivt i området. Så vi vil også meget gerne bidrage til løsninger, der kan gøre, at vi fortsat kan have vores aktivitet her på havnen i Svendborg. Omvendt må vi jo sige, at hvis vi får et klart signal fra byrådet om, at lejen opgør om 15 år, så bliver det jo konsekvenser straks, så vil man jo stands med at få for investering i området. Men det vil jeg også synes generelt set vil være et kedeligt signal for at sende til erhvervslivet, at politiske beslutninger kan ændre forudsætninger for drift af virksomheder i området som er overnight. Jeg har selv følt ved at skrue, hvordan det er, hvis man lige vil lukke et sygehus, hvor store ændringer det kan gøre. Nu vil vi ikke sammenligne os selv med det, men trods alt, så er det vigtigt, at der er sikkerhed i virksomheder, der er. Så på alle omstændigheder vil jeg da opfordre til, at skabe den sikkerhed. Jeg vil kun anbefale, at faktisk ikke fortsat kan være hernede. Så det vil jeg sige tak, fordi I kom i aften, og tak for ordet, og held og lykke med jeres tur. Det var lige stagen her. Værsgo. Jesper Kip fra Enhedslisten. Jeg mener om, at som den her proces har udviklet sig, at det i høj grad er blevet en skueproces, hvor der er vi blevet stillet op i 2 scenarier, og så kan man sige, at det er 2 skrækscenarier, synes jeg måske lidt, det der har udviklet sig til, enten skal havnen plastres ind i bolig, eller også skal plastres ind i terrorhegn. Jeg mener, der er andre scenarier, hvor vi stadigvæk kan fastholde, at der skal være arbejdspladser med. Jeg synes til gengæld, at det skønmaleri, der er af boligscenariet, jamen det er helt ude i skoven på den måde, at man bare siger, at hvis der er så mange boliger, så følger der så mange arbejdspladser med. Det er jo ikke sådan, at hvis vi bare udlægger et erhvervsareal, så dukker der nogle arbejdspladser op. Det har vi prøvet her i Svendborg. Jeg synes, det er et fuldstændig fantasiscenarie, man har bygget op. Og jeg synes, at vi skal prøve at kigge lidt mere konkret på det. Jeg synes, at det er rigtig ærgerligt, at de her borgermøder endte med at være ren og skær, kan man sige, belært fra diverse eksperter. Jeg synes også, at noget af det, som vi tager udgangspunkt i, det er alene investeringssikkerhed. Det vil sige, at man kan få mange ting ud af investeringssikkerhed. Det kan man få parcelhuskvarterer, man kan få industrikvarterer, man kan få boligkarrierer, og man kan få motorveje og den slags ting. Det er ikke bare ikke altså, men det er spændende, og det er faktisk det, vi gerne vil have her i Sønderhavn. Det er noget rigtig spændende, og derfor er det ikke kun investeringssikkerhed, vi skal få det til at handle om. Det er alene kommer til at dreje sig, det synes jeg er rigtig ærgerligt. Og så har jeg en ting på listen, og derefter runder vi af. Tak. Jeg er ny borger. Jeg har boet 10 år i Svendborg. De 10 år har jeg hørt om 3
gennemgribende planer for, hvad der skulle ske med Svendborg, og Svendborg Havn. Den første fandt sted inden jeg og min kone var tilflytter. Den anden var i den tid, vi har gået. Den tredje er nu. Jeg har nok sådan 40 års erfaring fra ledelse og planlægning, og vil sige, at jeg sjældent set noget mere gennemarbejdet og seriøst. Det vil sige, at den her proces er i mine øjne forbillelig. Og hvis man ikke kan acceptere for og imod at træffe den form for valg, så kommer der aldrig til at ske noget gennemlæggende med Svendborg. Så for mig at se, at det skal man gøre det stik modsatte, som vi ser det første teatersag. Man skal se nu og træffe en beslutning. Man kommer til at gøre ondt på noget. Med disse tal, den form for planlægning og fremlægning, som jeg har hørt, betyder, at det kommer til at gå rigtig godt for langt de fleste af Svendborg. Se, jeg stod her for første gang i januar, og det var hundelig koldt i lokalet her, og nogle af jer var her. Og så har jeg været så privilegeret, at jeg har mødt en lang række mennesker, som har brugt det, der vel allerfinest kunne hedde demokrati. Retten til at være uenig, retten til at ytre sig, og muligheden for i et helt halvt år at inspirere hinanden og politikerne. Og det har været et privilegium at få lov til at være med til det. Og det vil jeg sige tak for, fordi det var sidste gang, jeg stod her. Så tusind tak til alle dem, der har været her. Tak for alt det, I har sagt. Og så vil jeg slutte med en sætning, som vi brugte også på det første seminar. Og det er sådan en livsvisdom, der hedder, at alt det, alle kan blive enige om, det er enten forkert eller for sent. Og det er jo udfordringen og styrken med det, I har foretaget jer sammen. Og med det ord, så vil jeg give ord til borgmesteren for en afsluttende bemærkning. Værsgo. Tak for det. Og tak for inputtene, og tak for god styring, ikke bare i aften, Johan Ramsen, men også for de 5 foregående gange, hvor vi har været sammen. Det er rigtigt, som det er blevet sagt, og jeg forsøgte også at sige det lidt præcist indledningsvis, at vi står over for de her grundlæggende valg nu. Og så er det jo rigtigt, at så kan vi i en politisk diskussion sagtens begynde at diskutere 3 andre løsninger, 4 andre løsninger, 5 andre løsninger. Min vurdering er, at det har vi gjort ikke bare i Svendborg, det sker rigtig mange andre steder i vores land. Og så kommer der et facit ud af det, hvor man så i Svendborg siger til hinanden, nu er der gået Svendborg i det igen. Det siger de også i Odense, når det er store planlægningsopgaver, så siger de, nu er der gået Odense i det igen. Jeg vil meget advare imod, at vi går i en situation, hvor vi kommer på standby igen, og hvor vi siger, nu går der så nye 5 år, hvor vi laver en ny karensperiode, fordi vi ikke kan træffe de her vigtige beslutninger. Det er virkelig vigtigt for vores by nu, og jeg ser jo for mig, at vi under alle omstændigheder kan lave en rigtig spændende havn, en rigtig spændende byudvikling, som integrerer vores by og vores havn. Og der er arbejdspladser, vækst og værdiskabelse helt afgørende i forhold til Svendborgs videre udvikling. Så er jeg meget optaget af, at vi har virksomheder på vores havn. Glæder mig og ser frem til det møde, jeg skal have med DFG på fredag. Der er også en dialog med Petersen og Sørensen. Vi skal have det med Ring Andersen, som under alle omstændigheder, uanset hvilket valg vi nu må træffe, er på vores vidunderlige Frederiksø. Der er det helt afgørende, at vi behandler de virksomheder ordentligt og godt og indgår i en dialog om, hvad er det, man kan se for sig med afsæt i de beslutninger, der nu må blive truffet. Og så er det jo vigtigt, at vi intensiverer bestræbelserne på netop at skabe nye erhverv, tiltrække nye virksomheder, styrke vores bosætning. For et år siden var jeg sammen med Mariager, den tidligere chefredaktør på Fyns Amtsavis, til sådan et arrangement. Jeg tror, det var vores turistforenings generalforsamling, og så fortalte Mariager, det
det er nogle år siden, han har lavet vores by, og han skulle tale om vækst, og der kom han op fra Herning. Så sagde han, og herre, han må være født i Svendborg, fordi her er umanerligt kønt. Til gengæld, så er der ikke sket en pind, siden jeg forlod det. Omvendt i Herning, sagde han, der har de den grimmeste by nord for Alperne. Til gengæld, så sker der alt muligt. Min påstand, og det håber jeg, at vi kan hjælpe hinanden med alle sammen, det er, at vi kan kombinere noget, der både er smukt og skønt, og som er præget af udvikling og vækst, og ikke noget, der måske... Jeg tror ikke, der var nogen, der for 20 år siden havde forestillet sig, at den havn, vi vil have, vi skulle have en skibskirkeborg. Jeg tror ikke på det, venner. Men vi får se. Jeg ser frem til den fortsatte debat. Vi hilser borgerinitiativer rigtig, rigtig velkommen. Jeg er sikker på, at der også er plads til masser af indlæg på hjemmesiden Fremtidens Havn. Og så er jeg helt overbevist om, at vi får en rigtig, rigtig god debat fremadrettet. Principbeslutningerne ser jeg meget gerne, at vi politisk skærper til, sådan at vi kan træffe som de overordnede principbeslutninger den 28. august. Tak for en god aften, og tak for jeres bidrag, og kom godt.